En original podcast fra Arrow. Velkommen til Innovators Club. Rigtig god fornøjelse med dagens episode. Velkommen til det her afsnit. Du skal nu høre et interview med Leif Oxenløv, og han er professor og centerleder på DTU på Instituttet for Elektroteknologi og Fotonik. Det her afsnit er en del af en serie, der fokuserer på forskning og initiativer, der arbejder på at skabe en mere miljøvenlig infrastruktur, og hvordan vi kan reducere vores påvirkning af miljøet. Vi vil gerne finde ud af, hvordan vi kan skabe en mere bæredygtig og grønnere fremtid for vores planet. Mit navn er Liselotte Forskov, og jeg er glad for, at du har valgt at lytte med i dag. Det er mig, der har produceret det her afsnit, og podcasten er redigeret i samarbejde med Anette Sønderby. Mads Storm Andersen fra Arrow og jeg tog en tur til DTU, hvor vi mødtes med Leif Oxenløv. Et 4B. Hej, nå, det var godt. Åh, jeg er glad for at finde Holger. Ja. Lad os, vi skal ovenpå her. Ja, vi kan ikke lade møde. Jeg hedder Leif Oxenløv, jeg er professor på DTU og er centerleder for Grundforskningscenteret SPOC, der arbejder med siliciumfotonik til optiske kommunikationssystemer. Jeg forsker i mere energieffektive kommunikationsteknologier. Så det vil sige, at det skal være kommunikationsteknologier, der kan det samme, altså leverer det samme i forhold til kapacitet, eller faktisk mere skal det levere i forhold til sendte bits, men det skal bare gøre det for mindre energi. Fordi det er det, vi har identificeret som et af de helt store udfordringer inden for vores forskningsfelt og for hele telekommunikationsbranchen, som jo netop er, at vi bruger mere med energi på telekommunikation, og internettrafikken er bare voksende, så vi får mere og mere brug for bedre kommunikationsteknologier. Der skal sendes flere bits, men det må bare ikke koste så meget, og det prøver vi at finde løsninger på. Hvad betyder det? Ja, det betyder mange ting. En ting, der forskes meget i, det er at se, om man kan få mere lys i en optisk fiber. Som I kan høre, er Leif rigtig godt inde i sit speciale. Og han fortæller i den her del af interviewet om, hvordan han forsker i optiske fibre og energieffektivitet på internettet og i datacentre. En ting, der forskes meget i, er at se, om man kan få mere lys i en optisk fiber, uden de smelter. De er nemlig lavet af glas, og med sådan en høj intensitet i et kabel, jamen så smelter det simpelthen. Han fortæller også om alt det udstyr, der er rundt omkring fiberen, og hvor meget energi det bruger. Og vi hører, der er stadig masser at gøre for at optimere energiforbruget i datacentre. Og her taler vi router, switches og servere. Det er alt det rundt om, der faktisk koster mest energi. Køling i datacentre har jo været et eksempel, som de fleste har hørt om, hvor man er kommet langt nu, og der er stadig meget at gøre. Og så er det jo ellers, når der skal skifte spor på internetlandevejene, altså router og switches, de bruger rigtig meget energi, og serverne i datacenter, de bruger rigtig meget energi på bare at stå og være tændt ofte. Så det skal der jo alt sammen ryddes op i. Men det vi sådan specifikt arbejder på, det er at sende mere data i sådan en optisk fiber for mindre energi, samlet energi. Bæredygtig IT er en kompleks udfordring, der kræver et tværfagligt samarbejde for at finde de bedste løsninger. Virksomheder, forskere, NGO'er og politikere skal arbejde sammen for at identificere de største miljømæssige udfordringer, så vi kan få en bredere forståelse. Så kan vi begynde at arbejde på at udvikle løsninger og strategier for at takle de miljømæssige konsekvenser. Samarbejde på tværs kan også føre til mere effektive politiske rammer og incitamenter til at skabe mere miljøvenlig IT og mindske dets indflydelse på klima og miljø. Når du forsker i den her optiske energi, men den hænger jo så sammen med noget andet ude, så har du samarbejder med andre forskere i forhold til at komme længere ud i energieffektiviteten, er det rigtigt forstået?
Ja, man kan sige, at vi har masser af forskningssamarbejder med ja. Rigtig mange. Det er sådan et meget anvendt forskningsfelt, kan man sige, som spænder helt fra fundamental grundforskning til grundforskningscenter, jeg leder af, og så op til, at vi gerne vil have, at nogle af de idéer og teknologier, vi får udviklet, at de bliver brugt. Så vi skal have virksomheder til at tage over og forfine det og pakke det og sørge for, at det er overhovedet brugbart. Ikke? Hvis vi tog noget, som vi har strikket sammen ind i laboratoriet og prøvet at bringe det ud på internettet, så ville det ikke kunne holde noget. Der skal professionelt til, så at sige. Ikke? Så der er masser af samarbejde. Men hvis du spørger om vores samarbejde... Altså, jeg vil sige, en del af vores samarbejde går så også på, at vi får input fra for eksempel de virksomheder, som jo er vant til at arbejde ude i felten, på hvor det er, der det brænder på, ikke, mest. Altså, hvor der er behov for nye teknologier. Der får vi nogle inputs, og så kan vi prøve på at se sådan med de lange briller på, altså hvad kan vi gøre for at gøre det bedre. Ikke? Hvis jeg må komme med et eksempel, så har vi for nylig jo... lavet en stor demonstration, hvor vi har brugt en enkelt optisk chip, der kunne skabe sådan et regnbuespektrum af farver af lys, hvor hver farve kunne bære en datakanal, bære information. Hvor man i dag, der ville man normalt bruge en individuel laser til hver af de farver. Og vi kender alle som laserpointer, de skal jo have batterier, så vi ved, de bruger strøm. Og det er på samme måde med de laser, der bliver brugt i kommunikationsnetværk. Alle de laser skal bruge strøm og dermed energi. Og dem kan vi så spare en hulens bunke af, og så erstatte det med sådan en enkelt optisk chip, der udsender det her regnbuespektrum. Og på den måde kan man så spare rigtig, rigtig meget. Og det lykkedes også at kunne sende lige så meget data, faktisk dobbelt så meget, som hele internettets samlede datatrafik kunne være på lyset for sådan en enkelt chip. Så det er virkelig et eksempel på en teknologi, der virkelig kan bære meget. Og så skal man så se, om kan det gøres praktisk. Altså det er sådan et laboratorieeksperiment, det er... professorerne inde i laboratoriet, der går rundt og kan vise, at det ser vildt ud, men kan det også bruges i virkeligheden? Der skal vi have virksomhederne ind. Ikke? Så der har vi stor glæde af samarbejde. Datacenter er et centralt element for clouden, og det er en teknologi, der har revolutioneret den måde, virksomheder arbejder og opbevarer data på. Både den private og offentlige cloud har mange fordele. Der er for eksempel højere effektivitet, større fleksibilitet og lavere omkostninger. Men det kræver også store mængder energi og kapacitet fra datacentre og fra internettet for at understøtte cloud-infrastrukturen. Derfor er det afgørende, at vi fortsætter med at udvikle og implementere bæredygtige løsninger, der kan reducere energiforbruget og CO2-udledningerne for datacentre og cloud. Det kræver samarbejde på tværs af industrier og mellem forskellige teknologier og tilgangen for at finde de bedste løsninger og sikre en mere bæredygtig fremtid. Ja, det kommer nok an på rigtig mange ting. Der var mange, der ligesom så en forretningsmodel i at altså smide datacenterne til Indien eller andre steder, og så kun kalde på det på den information, de skal bruge, når de har brug for det. Og der har man set lidt en trend, det man holder op med, tror jeg. Man vil hellere have det tættere på. Men det der med at gå fra, at hver lille virksomhed, eller hvert institut, eller hver lille campus havde sit eget lille serverrum, minidatacenter, som jo aldrig var... effektiviseret. Altså det var aldrig optimeret i forhold til energieffektivitet. Eller man skal ikke sige aldrig, men det var det sjældent. Og så rykke det over til nogle store bygninger, hvor man virkelig har fokus på at gøre det ordentligt. Det har haft en kæmpe betydning. Det er det, der har gjort, at vi har sparet så meget på energi her de sidste 10 år. Okay. Så det mener man i hvert fald. Ikke? Det har tydeligt haft et aftryk. Så hyperscale datacenter, de er... En server i et hyperscale datacenter, det er Amazon Web Services, de estimerer, at det er måske sådan 3-4 gange mere effektivt end en server i sådan et lille serverrum. Lokalt? Ja, ja. Og så trafikken, ja, afhængig af hvor meget og hvor langt og sådan noget, så vil der selvfølgelig være nogle gråzoner, ikke? Men sådan i det store hele, så har det helt klart kunne betale sig at flytte til de her hyperscale datacenter. Mm. Men der kommer også flere af dem, så de kommer tættere og tættere på os. Ja. Så det behøver ikke nødvendigt, hvis jeg skulle transportere så langt. Man har jo talt meget om netop ud i clouden, ikke? Og det har været rigtig fint. Men der er jo lige så mange, der nu trækker hjem, eller i hvert fald hybrid workloads. Så ved jeg ikke, ja, kompleksiteten bliver vel bare højere i forhold til den måling. Men du kan jo så sige, du har din data, der siger, at den kurven er knækket, i hvert fald i forhold til... Midlertidigt, vil jeg sige. Midlertidigt, ja. Vi skal optimere alle steder. Ja.
Og selvfølgelig de der håbløse datacenter, som der var for 10-15 år siden, ikke, som bare, hvor altså halvdelen af elektricitetsforbruget var jo, eller mere end da, var jo simpelthen bare køling. Ikke? Så det er jo, det er jo, og det er jo bare, hvad skal man kalde det, dum energi, men måske nødvendig energi. Det har man jo skåret meget, meget, meget ned, sådan så man, altså nu er det måske 10% eller sådan noget, den størrelsesorden af datacenterets elektricitetsforbrug, som går på køling. Så det er virkelig blevet bedre, ikke? Så det har helt klart hjulpet. Men jeg tror, man skal... Vi synes, det er vigtigt at spare alle steder, men også at kunne evaluere, om der er en besparelse. Og det kræver et eller andet form for sådan standard værktøj, som vi alle sammen kan bruge, når vi skal sige, at den her internettjeneste, den er mere energieffektiv end den her. Ligesom man også kan, det kan man jo gøre med datacenter. Der er det jo, det er jo hardware, man går ind i et serverrum eller et aflukket bygning og siger, hvad er der af udstyr herinde, hvad bliver der brugt, hvor meget energi bruger det, og for øvrigt så har man jo også en plug ind, hvor meget effekt fræser der ind i den her bygning, så man, det kan man simpelthen måle. Vi står over for en opgave, hvor vi skal finde ud af, hvordan vi kan beregne CO2-aftrykket for både datacentre og internettrafik. Det indebærer at vurdere energiforbruget af både hardware og services, og det kræver samarbejde og enighed mellem industrien og myndighederne om, hvordan vi bedst kan vurdere det her. Med en mere præcis beregning af CO2-aftrykket kan vi sammenligne og evaluere vores klimapåvirkning og tage skridt til at reducere vores samlede CO2-aftryk. Vi arbejder med rigtig, rigtig mange virksomheder og håber at få deres input til, hvad vil være fair og hvad praktisk, hvad rimeligt at tage med. Mm. Ikke? Ja, også noget jeg kom til at tænke på med det, vi lige talte om før. Ikke? Jamen aftryk af internettet er knækket, men der må vel også have været et aftryk af at bygge alle de her store datacenter. Altså, ja. Det er vel også... Jeg tror, man skal passe på med at sige, at aftrykket er knækket, for internettet er knækket. Nej, fordi okay, altså lige præcis med datacenter, der har man i hvert fald... reduceret sit spild, vil jeg hellere sige. Fordi det vokser stadig, alting vokser. Altså datacentertrafikken er jo stadig den mest voksende del af trafikken på internettet. Og det står for, ja, hvad er det, 10% af internettets samlede elektricitetsforbrug. Ikke? Det er så omkring 1% af verdens samlede, det er bare det data, ikke? Datacenterne. Og det vokser rigtig meget. Så det er godt, at de er blevet mere energieffektive. Men næste issue er så kerneteknologierne, altså der, hvor man håndterer bitsene. Altså ikke bare, hvordan man køler hele bygningen ned, men hvordan man håndterer bitsene. Og det er en udfordring, datacenterne har sammen med alle os andre, der arbejder med kommunikationsteknologier. Og det, fordi prognoserne siger jo, at i 2030, hvis ikke der kommer nye teknologier, altså med forventning om bare en 5% energieffektivisering per år, som i nogle brancher er meget, men i kommunikationen har den været op på 20%, altså nærmest de sidste 100 år. Hvert eneste år har man sendt en bit 20% mere energieffektivt. Det er ret vildt, synes jeg. Og det er blandt andet også har været med til at holde kurven sådan nogenlunde i ro. Men som det ser ud nu, fordi vi ikke kan gøre elektronikken meget bedre, end den er i dag, fordi det, man kalder Moores lov, er død, eller i hvert fald på krykker, så bliver man så er der mange, der tænker, jamen, hvad nu hvis den her 20% forbedring, den falder til 5%, som stadigvæk er pænt, jamen så skal vi lige pludselig op og bruge 20% af vores samlede elektricitet i 2030. Og det er jo altså kun om 7 år, hvor vi i dag ligger på de der omkring 10. Ikke? Og det er jo ikke sikkert, at folk synes, at vi har råd til det, for vi skal også alle sammen have elbiler. Og hvis du nu sidder og tænker, Moores lov, jamen det ringer en klokke, men hvad er det nu, det er? Jamen det er en observation og en spådom, der blev formuleret af medstifteren af Intel, Gordon Moore, i 1965. Og lovens essens er, at antallet af transistorer på en computerchip vil fordobles hver andet år, mens omkostningerne vil falde med halvdelen i samme tidsperiode. Moores lov har holdt sig nogenlunde stabil siden dens formulering, men nogle eksperter mener, at effektiviteten kan aftage i fremtiden på grund af de teknologiske grænser og økonomiske faktorer.
Men ikke desto mindre, så har loven i årtier været en stærk driver for teknologisk innovation og fremgangen inden for computerindustrien. Men nu diskuteres det altså, om Moores lov er død. Der er mange virksomheder, de kan jo vælge, altså for eksempel mange af de store datacenterudbydere, altså de fem store, Microsoft og Google og Apple og Amazon Web Services og hvem glemmer jeg, en af dem. Men i hvert fald, de store har ligesom jo dedikeret sig til den grønne linje, så de siger, at de køber grøn energi, og Google har jo i hvert fald været den største private indkøber af grøn energi på kloden. Og jeg tror, at ICT-sektoren, jeg tror står for halvdelen af den grønne energi, der bliver købt, altså købt ind, ikke? Så de er virkelig dedikeret til det her, ikke? Og det kan man jo gøre, det kan andre jo også gøre. De kan også sige, at jeg vil faktisk kun købe grøn energi, for så vidt det er muligt, ikke? Og så kompensere nogle af dem. Altså, de vil alle sammen gerne være CO2-neutrale i 2030 og nogle lidt senere, og så vil nogle af dem også være CO2-negative. Microsoft for eksempel, jeg kan ikke huske, hvornår det er, i 2040 eller 50 eller sådan noget, så skal de være negative for hele deres livshistorie, helt tilbage fra, hvornår det var i 70'erne, de startede. Der skal de simpelthen have negativ CO2-regnskab, altså de skal have overkompenseret. Det er jo ret vildt, så det kan man jo gøre. Man kan jo gøre noget selv, hvis man er stor og har penge til det, ikke? Og det gør de. Og de siger også, når jeg taler med dem, at det er faktisk noget, der gør, at folk godt gider at komme og arbejde for dem. Så de får gode folk, der også er lidt idealistiske, som ikke gider arbejde for et sort firma, hvis man kan kalde det det. Men de vil godt arbejde for et grønt, ikke? Så man kan gå den vej, og man kan også selv prøve at gå ud og sige, jamen hvis nu man vi talte med Zetland-mediet for nogle år tilbage, og de ville godt prøve at gøre sig grønnere, og de havde lydfiler lagret i et datacenter, som ikke var så grønt, og så fandt de så ud af, at de kunne flytte til et andet, som var mere grønt. Og så regnede vi så lidt på det for dem, hvor meget de sparede i CO2. Så det kan man også ligesom prøve at sige, jamen nu vælger jeg det grønne. Og hvis man endelig vil som forbruger, kan man jo også sige, jamen jeg gider ikke Netflixe, fordi de er ikke så grønne. Jeg vil hellere Apple TV, fordi de er grønnere. Og så kan man prøve at undersøge det, ikke? Og der er desværre ikke en opdateret rapport, men Green. Vi står over for en af de største udfordringer i menneskets historie. At takle klimaforandringerne og sikre en bæredygtig fremtid for vores planet. Og vi har faktisk lidt travlt. Ved at tage ansvar og handle, kan vi sammen vende skuden og opbygge en mere bæredygtig og fremtidssikret verden. De bæredygtige løsninger kommer til at spille en afgørende rolle i den her proces, og forskning og IT-branchen kan være med til at drive den her udvikling. Ved at arbejde sammen på tværs af industrier og teknologier, kan vi finde innovative og effektive måder at reducere energiforbruget og CO2-udledningerne for datacentre og clouden. Og for mig, jeg synes grundforskning er fantastisk, mange gange ubrugelig i anførselstegn, hvis jeg kan tage mig at sige det. Men før tiden var det også med grundforskning, det var sådan noget 20-30-årige projekter, som måske blev til noget. Nu har jeg jo grundforskning, der rent faktisk står over for et håndgribeligt problem, som I rent faktisk ved, det I laver i dag, det kommer I til at levere til. Mm. Måske ikke i morgen, men så tæt på som muligt. Hvordan håndterer I det, at det I rent faktisk laver, det er jo ikke længere bare, fordi I synes det er spændende, men det er rent faktisk noget I forsøger at ramme et target, I forsøger at ramme deadline. Hvordan er det at arbejde på den måde? Det synes jeg er ret spændende. Jeg vil sige, at for mig, jeg har altid siden på det arbejdet med optisk kommunikation, så det har altid været meget anvendt forskning. Og de fleste af den type projekter, man kan få penge til at lave forskning på der, de er sådan ret kortsigtede. Og så er det tit samarbejde med en virksomhed, der lige vil have lige lidt flere bits igennem deres chip, eller lige en lille smule forbedring, eller sådan et eller andet til morgendagens marked. Og det har været sjovt, men det er også sådan en evig jagt efter bare lige en incremental improvement. Men det er rigtigt, vi har i vores grundforskningscenter hele tiden haft den der anvendte vision, altså det mål, at vi skulle finde på noget, der var energieffektivt. Men vores måde at gøre det på har været ukontrolleret. Så der har vi måttet se på lige, hvad vi
havde lyst til. Så det har været meget mere åben forskning. Og det, synes jeg, har bragt os en god bid vej til at komme med nogle løsninger, fordi der er brug for nogle store løsninger, hvor man tænker ud af boksen. Så jeg tror, der er brug for sådan nogle store grundforskningscentre, der kan tilbyde noget nyttigt på et tidspunkt. Men det har ikke kun været erkendelsesmæssig forskning. Det har også været, der har været en anvendelighed i det, men vi har ikke været bundet af, som vi i mange andre projekter er, at det skal lige præcis passe ind i, det skal være den her type plug eller et eller andet. Der har vi tænkt, hvis vi finder på noget, der virker godt nok, så må de skulle lave en anden plug. Forskning spiller en central rolle i udviklingen af nye teknologier, der kan hjælpe os med at skabe en mere bæredygtig fremtid. Men det er ikke kun forskning, der er vigtig for at opnå det her mål. Det er også afgørende at sikre, at de teknologier bliver implementeret på en miljøvenlig måde. En måde at gøre det på er ved at skabe standardiserede certificeringer for bæredygtige teknologier og løsninger. De her certificeringer kan sikre, at teknologierne opfylder visse standarder for bæredygtighed og miljømæssig ansvarlighed. Certificeringer kan også give forbrugerne og virksomhederne et bedre overblik og dermed mulighed for at træffe mere informerede valg omkring deres infrastruktur. Og samtidig med, at vi prøver at kigge på det her ret besværlige med at prøve, kan man lave et certifikat for forskellige internettjenester, eller mange certifikater skal det nok være, men det skal være noget, man i branchen er enige om, er meningsfuldt. Og der bliver man nødt til at få input fra dem, der skal bruge det. Ja. Og det må vel være på tværs af lande, altså internettjenester, altså at blive enige om det. Ja, det bliver nødt til at være internationalt. Ja, det bliver det nødt til, mange af de ting, I taler. Men til at starte med, fordi det tænkte vi, det bliver nødt til at være internationalt, men okay, vi kan ikke starte med at lade verden om. Så vi starter med de her, og det er 24 danske virksomheder, og de er alle sammen med på den. Altså, de vil alle sammen være med til at gøre noget ved det her, ikke? Jeg tror, de har virkelig, det er mit indtryk, vi har også talt med mange andre end de 24. Vi har en 10 andre, som nu også er ved at komme og vil være med. De er alle sammen, de vil alle sammen gerne være med til at gøre digitaliseringen grønnere. Og de synes faktisk lidt, at de kan godt se, at det, på et tidspunkt bliver det krav i nogle udbud, at din vare skal være grønnere end konkurrentens. Altså det er en konkurrenceparameter, men der er ikke nogen måde at sammenligne dem på. Der er ikke nogen vægt, som folk kan blive enige om. Så man kan se, mange de laver bare deres egne rapporter. Ikke? Amazon de har lavet deres egne rapporter om, se, vores tjeneste er virkelig god, den er virkelig grøn. Og Microsoft gør sikkert det, så alle laver deres egne, i stedet for at blive enige. Så det er et cirkus. Det er vigtigt, at de her certificeringsprocesser bliver udviklet og implementeret i samarbejde med forskere, virksomheder og interessenter fra hele industrien. På den måde kan vi sikre, at de standarder, der opstilles, er realistiske, men også ambitiøse nok til at drive fremtidige innovationer og fremskridt inden for bæredygtige teknologier. Ved at opbygge standardiserede certificeringer og samarbejde på tværs af industrier og teknologier, kan vi sikre, at vores fremtidige løsninger er mere miljøvenlige, og vi arbejder mod at skabe en mere bæredygtig verden for alle. Altså, når vi taler certificering, og det gør vi så for internettet, men er den også på hardware-niveau og på software-niveau? Det skal det være. Det skal være, men er det projektet, er det hele fødekæden, eller kigger det ind i det, du laver? Jeg vil sige, vi har ikke, det er ikke, der er ikke ressourcer nok til, at vi kan gøre det hele, så det eneste, vi faktisk kan nå, vi har penge til i det her projekt, når vi nu starter, det er at kratte lidt mere i overfladen, end vi har gjort indtil videre, men komme væsentligt længere, end vi har gjort tidligere. Vi havde et lille bitte projekt sammen med Ben Thompson fra Aalborg Universitet, som I skal tale med, hvor han fokuserer meget på software og at gøre det mere energieffektivt. Og der har han også fundet ud af, at der er kæmpe forskel på regneprogrammer, der regner det samme ud, men gør det på forskellige måder. Og der er kæmpe stor forskel på, hvor meget energi det bruger, ikke? Ligesom vi også kan se i hardware, der er jo stor forskel på, hvilken hardware du bruger. Men software, det er nok mere abstrakt for de fleste, at der er en forskel der. Men for hardware der er det lettere at forestille sig. Bruger jeg en gammel traktor, eller en ny traktor, eller hvad gør jeg? Ikke? Der er selvfølgelig forskel på hardware. Men så på software-delen, der skal det også.
Certificeringsprocesser kan spille en vigtig rolle i at sikre, at vores teknologier og løsninger er mere miljøvenlige. Men selv med standardiserede certificeringer og en øget bevidsthed omkring indflydelsen på klima og miljø, jamen så mangler vi stadigvæk politisk ledelse for at tage de nødvendige skridt mod en bedre fremtid. Det er afgørende med en politisk retning for at sikre, at virksomheder og forbrugere tager de nødvendige skridt. Og det er politikerne, der kan opstille klare standarder og regler for, hvordan teknologier og industrier skal være mere bæredygtige. Det er også politikerne, der kan skabe incitamenter og rammebetingelser for, at virksomhederne vil investere i mere miljøvenlige løsninger og teknologier. Noget, som de siger, der mangler, det er lidt den politiske side, altså den politiske rolle, synes de mangler. Og det synes jeg også. Altså, at hvis det nu blev gjort til en eller anden form for krav, at man skulle kunne certificere sin bæredygtige IT-løsning, så ville det gå hurtigt. Altså. Så, altså, virksomheden er så småt i gang, men lige nu der er ikke nogen leder, så der opstår sådan en masse små små samfund, hvor der er der nogen, der har lavet deres eget certifikat, baseret på et eller andet utransparent, ikke? Man kan ikke lige se, hvad det går ud på, og så er der nogen, der har lavet noget andet, og der er brug for samling, altså, og en eller anden retning. Og der kunne, altså det synes jeg lyder som, at der er brug for noget politisk ledelse, simpelthen, på den front, og der er ikke særlig meget. Og det synes jeg jo er lige meget, om du taler privat eller virksomhed, ikke? Altså om hvordan man skal gennemskue den jungle. Er det godt, at jeg køber det eller det? Er det bedre, at jeg gør det eller det? Som du siger, det er sådan, så kan man have sine egne teorier. Ja, eller, ja. Og det er jo det samme for virksomhederne. Så de skriger på det. Hvordan skal de kunne retfærdiggøre, at deres produkter lever op til en eller anden standard? Der er ikke nogen regler på markedet endnu. Og det, hvis der kom det, så tror jeg nok... Ja. Altså alle dem, vi taler med, de er klar. Altså de vil godt have, at der sker noget. Altså, ja. Så de vil hurtigt få rettet ind. De skriger faktisk efter retningslinjer. Folk vil gerne, de fleste af os vil jo gerne hen det samme sted. Ja. Så kan vi diskutere, hvordan vi kommer derhen. Men vi vil jo gerne hen noget, der er bæredygtigt, energirigtigt og bedre, end det var i går. Og sådan har det jo altid været. Jamen, vi er godt med i Danmark. Det er vi simpelthen også i den her branche. Altså, så det skal vi også benytte os af. Det forpligter os lidt, synes jeg. Ikke? Og nu har vi så... fået den her kæmpe gruppe af virksomheder altså interesseret i det her, ikke? Og det skal vi da bruge, og så kan vi måske komme med et eller andet udkast, og så kan vi tage det op på EU-plan, og så kan vi måske tage det op på multinational plan også sidenhen, ikke? Jamen der er ikke nogen grund til at vi ikke bare skal komme i gang, at det kan vi lige så godt gøre. Altså vi har redskaberne og viden til at kunne gøre det, så altså tænker jeg, at det kan hjælpe os. Altså sådan, hvis vi bliver et foregangsland for grøn IT, og de andre følger efter, så kan det måske være, at vi lige får et års forspring, så vores virksomheder kan gøre deres produkter klar eller et eller andet. Det går i hvert fald sådan, og håber, der bliver sådan lidt afkast på den måde også. Desværre er der stadig mangel på politisk lederskab på det her område, og det kan forsinke fremskridt i retning af mere miljøvenlige teknologier og løsninger. Uden politisk støtte og engagement kan det være svært at opbygge de nødvendige rammer og reguleringer for at fremme bæredygtigheden. Når det kommer til spørgsmålet om, kan teknologi redde os fra klimaforandringerne, og kan de finde mere bæredygtige løsninger, jamen svaret er ikke så simpelt. Teknologisk innovation og udvikling spiller en vigtig rolle i at takle klimaforandringerne, men det er ikke en løsning på egen hånd. Altså, det er jo lidt fugle på taget, synes jeg, sådan noget med, måske vi kan bygge en maskine, der kan give os svaret, eller hvis det er sådan noget, du tænker på, det kan det godt. Man siger jo, en kvantecomputer, den vil jo kunne regne alle mulige ting ud, som vi ikke kan i dag. Men det vil jo, for det første vil der nok gå ind til 15 år, før man har sådan en kvantecomputer, computer, der reelt kan noget, som man ikke kan med supercomputere i dag. Og så skal den jo så, vil det jo være sådan nogle lidt begrænsede ting, men starten, så skal man lære den at kende, og man skal have et programmeringssprog, og man skal finde ud af, hvad er det for nogle spørgsmål, man vil kode ind i den, som den skal prøve at regne ud. Og der vil det jo nok være, altså, der er mange i medicinalbranchen, der har store forhåbninger om, at så vil man kunne måske lave
nogle nye kemikalier eller sådan noget, som er nogle tunge beregninger, ikke, som man så vil kunne lave mere effektivt. Men altså, jeg ser ikke sådan en kvantecomputer sådan i nær fremtid som noget, som vil dramatisk ændre på vores udsigt til nye kommunikationsteknologier. Altså, Men det er jo også et vigtigt input, fordi det synes jeg tit, man hører i medierne. Jamen, vi venter jo bare på, at kunstig intelligens og større computer eller mere teknik løser problemet omkring teknik. Ja, altså, det tror jeg. Jeg tror vi har, altså, i bund og grund, så er det bare et spørgsmål om, og det er sådan helt nede på basal fysikplan simpelthen. Altså, man kan ikke få naturen til at gøre noget som helst, uden at det koster energi. Altså, hvis ikke det er noget, som naturen gerne vil, altså være en eller anden basistilstand eller et eller andet hviletilstand. Ellers koster alt energi. Og hvis vi skal sende information rundt, og det er jo det, vi gør på internettet, så koster det energi. Det kommer vi simpelthen aldrig udenom. Det er jo ikke nævnt, men altså, internettet i dag sparer sin egen vægt i CO2 halvanden gang. Ikke? Så det vil sige, hvis du bruger internettet, så du bruger et kilo CO2, eller hvad der svarer til at udlede et kilo CO2, så har du også sparet halvanden. På alt muligt andet, ikke? På ikke at køre CD-rommer rundt, eller hvad ved jeg, en Blu-ray-disk og sådan noget, ikke? Så er det simpelthen stadig billigere måske at downloade filmen. Jeg ved ikke, nu vil jeg ikke lige sætte en til en mellem det regnestykke, men sådan, samlet set er det vurderet, at det er der, vi er. Så det er overordnet set et gode i dag. Og det bliver det måske ikke ved med at være, hvis internettet bruger for meget energi. Men der er også i hvert fald nogle prognoser, der tyder på, at i 2030, hvis vi får bedre teknologier, så kan vi spare 10 gange internettets egen vægt i CO2. Altså, så det kan blive bedre. Ja, tusind tak, fordi du ville bidrage til det her. Jeg vil ønske, vi havde mere tid, fordi at vi har mange flere ting, vi kunne snakke om, tror jeg. Det var hyggeligt. Det var hyggeligt. Det var også hyggeligt, ja. Og interessant, ja. Og I må hilse Bent, når I kommer til Aalborg. Jamen, det gør vi. Det er her på fredag. Det er på fredag. Det er på fredag, ja. Okay. Ja, det er Mads. Hej Mads. Vi har været lidt på en rejse og har talt med nogle forskellige mennesker. Og det vi lige bare skal vende der, hvad fik vi ud af det? Hvad fik vi ud af vores snakke her? Jeg synes jo, det var ret interessant, at sådan en simpel ting, som vi tager for givet, som kommunikation med lys, i det tilfælde laser, jamen det tænker vi bare, jamen det er hvad det er, så lægger vi nogle flere kabler ned, og så kan vi ikke få mere ud af det. Men det viser sig rent faktisk, at fordi der er sådan et stort forbrug af lys og kabler for at fremføre internet, så kunne man rent faktisk spare rigtig meget ved at optimere selv den lille del af det. Hvor man normalt tænker på, jamen altså, kan vi skifte mit gasfyr ud med noget fjernvarme, eller kan vi få en elektrisk bil, så kan man rent faktisk også gøre noget på med fiber. Det synes jeg faktisk var super interessant. Ja, i forhold til den effektivisering. Og så synes jeg, noget han fik fortalt, altså som var et overraskende faktor, det var egentlig, hvor meget at internettet havde sparet os for, som man slet ikke tænker over der, dengang vi sendte CD-rommer frem og tilbage. Ikke? Var det ikke halvanden gang, synes jeg husker det som i hvert fald. Jo, og det er også det der med nogle af de teknologier, vi har i dag, som egentlig sviner, eller måske har en miljøbelastning på papiret. Det gør også, at vi kan arbejde mere optimere vores arbejde, og vi kan rent faktisk få mere ud af det, vi putter ind. For eksempel igen, jeg har en varmeveksler, jamen hvis hver gang man putter en gang energi ind, så får man måske tre gange energi ud. Og det er jo sådan noget, som teknologi rent faktisk kan, selvom det måske på papiret har en miljøbelastning, så kan det rent faktisk have en miljøgavn, hvis man kan bruge det ord. Ja. Det synes jeg var interessant. Ja. Og noget, vi rigtig meget kom ind på, det var jo også det der, den politiske vinkel, ikke? At vi har brug for noget politisk lederskab, af nogen, der skal samle trådene og lave en retning. Det kræver, der er noget politisk vilje, og det er også den der opdragelseseffekt, som de har. For der er jo ingen af os, der rent faktisk vil noget. Vi vil helst ligge hjemme på sofaen og kigge ud af vinduet, og så passe os selv. Ja. Vi bliver nødt til at gøre noget for miljøet. Det bliver nogle gange nødt til at være politisk baseret eller drevet af noget politik. Fordi ellers har vi jo en tendens til, at det er det sidste, vi tænker på, når vi skal ned og have kødboller og have et varmt bad. Ja. Ja, fordi det er næsten det, vi har lige nu, det er den adfærdsændrende tilgang. Ja, og det var lidt det, der startede med, kan man sige, for et år siden med genbrug af vores flasker, som så nu er gået over i
sortering, kildesortering af vores affald, og det er jo blevet enormt, så det er måske lidt irriterende, at vi skal op og aflevere flasker, eller vi skal sortere bananskrællerne for blikdåserne, men det er blevet normal hverdag, at det er noget, vi gør, og vi ved rent faktisk, det gavner, og det er også en god opdragende effekt, at vi rent faktisk har lært, men det vi gør, det går, at vi er lige i Danmark, men det er det rigtige, vi gør. Ja, true. Så en masse gode ting i forhold til life. Og så tror jeg, altså, vi har jo ikke sat to streger under, men jeg tror, vi stopper det afsnit her, fordi vi har jo heldigvis andre afsnit på vej, der forhåbentlig giver en form for vejledning og oplysning i form af, hvilke vej vi skal gå fremover. Så tak for det her, Mads. Jamen, velbekomme. Det her er slutningen på interviewet med Leif Oxenløv. Men podcastserien stopper ikke her. Der er flere afsnit i den her serie på samme kanal, og dem kan du høre allerede nu. Og hvis du nu sidder og tænker, jamen der mangler der en vigtig pointe, eller du har en rigtig god historie, eller du har et input, vi mangler, eller har kommentar til den her podcast, så må du meget gerne kontakte mig eller Arrow. Mit navn er Liselotte Forskov, og jeg vil gerne sige dig stort tak, fordi du har lyttet med. Husk, du kan finde links og mere materiale i podcastens episodebeskrivelse. Tak fordi du lyttede med. Ha' en skøn dag.